Jeg har lavet en skydeskivemodel for virksomheden Meny. I den yderste cirkel er det alle, der kæmper om kundens rådighedsbeløb, så det kan være alle virksomheder, der ligger deri. I cirklen længere inde er det produkter med samme behov, så det kan f.eks. være at stille sulten. Det kan være bager, tankstationer, grillbarer, bazarer, restauranter, kylling og ko for eksempel, fordi de ligger lige ved siden af. I cirklen længere inde er det samme kategori af produkter, så det kan være andre fødevarebutikker, som Føtex, Lidl, Rema, Netto, Spar, Rema 1000. Og inde i midten er der største konkurrent, og det er Kvickly. Jeg har også lavet markedspositioner, og der har vi markedslederen, det er Kvickly, markedsudfordreren, det er Meny, markedsfølgeren, det er Superbrugsen, og markedsnichen er en gårdbutik i forhold til kvalitetsvarer og den målgruppe, Meny ligger i, da de minder lidt om. Markedsformerne, de ligger på det heterogene og monopolistiske marked, og det betyder, at kunden har mange præferencer til produkter, men der er samt også mange udbydere.